målet er at prøve at komme i top 32 og køre twin-finalerne. Det er en Nissan Silvia, der er blevet importeret fra Japan, som egentlig var oprindeligt købt til at køre på gaden, men ja, så var det sjovt at køre racerbil, og så endte jeg med at bygge den op til en racerbil, og har skiftet alt, hvad der overhovedet var at skifte på den nu. Kan du vise os ved motoren? Ja. Det her, det er et kæmpe stort turbo i forhold til, hvad den original kører med. Og så er der lavet noget mere oliekøling og sat en BMW-gearkasse på i stedet for den originale Nissan-gearkasse, for den kan ikke holde til alle de kræfter, som bilen laver nu. Og hvor mange kræfter er det, bilen laver? Den laver 410 heste og 567 Nm. Den er blevet skrællet fuldstændig indeni for alt, hvad der overhovedet var af komfort og almindelig bil. Og så er den bygget op med et bur i og nogle skåletider, sådan så hvis man kører galt, jamen så bøjer bilen ikke sammen rundt om en, når man sidder fast i sæderne. Man kan se de sørgelige rester af gearkassen her. Det er BMW-gearkassen. Der er hydraulisk håndbremse. Den bruger man meget i drifting til at lægge bilen ind med at tage fart af og sådan noget. Og så rattet, jamen det er til at pille af, fordi ellers så bliver det svært at komme ud. Sikrede sig en plads i Pro-klassens finale.